En ære præsenterer dagens første finale. B-finale ekspert 8 år under. På gaten står med nummer 782, Johannes Stolze Møller Sorø. Og med nummer 753 er det Valdemar Rasmussen Køge. Afsted det går. Og det er Johannes med klar til. Kom så, Johannes! Nu når det lige ganske meter. Valdemar er ved at få godt gang i pedalerne der. Han vælger inderbanen. Han er ikke dum. Ej, hvor er det godt. Ja, Johannes er godt kørende i dag. Kom så, Johannes! To af deres medkører i finalen væk. De har simpelthen trukket sig i arm. Johannes Stolze Møller og Sorø her foran kørekøren Valdemar Rasmussen. De hugger igennem andet sving i fuld fart ned ad den tredje langsiden. Stadigvæk Johannes der med 6-7-8,5 meters forspring. Valdemar Rasmussen starter deres tredje langtid godt, men det er 4 mine damer her. Dagens første vinder i finalen af Johannes Stolze Møller Sorø foran Valdemar Rasmussen Køge. Yeah!